Jeg har lige fundet sådan en mand. Albert. Ej, der. Nå. Hvad hedder du, Lotte? Morning og velkommen til den her vlog. I dag er det lørdag den 13. oktober. Og jeg sidder på mit værelse sammen med Annie. Hej. Hvis lyden i dag bliver lidt mærkelig, og kvaliteten bliver lidt mærkelig, så er det fordi, jeg filmer på min iPhone, fordi at mit kamera ikke har nok strøm. Vi skal ind og mødes med Albert Dyrlund. Ja. Yeah. Ja. Og så skal vi da se hans nye film, så derfor tænker jeg, så kunne det være meget sjovt lige at tage jer med. Vi kan få Albert med i vloggen. Ja, det må vi se, vi kan. Kan vi det, Annie? Ja, men ikke. Vi kan prøve. Ja. Så lige nu der er klokken... Det kan jeg lige tjekke. Hvad er klokken, Annie? Den er 9:57. Yes, og han kommer 12:25, der kommer Albert. Nu skal jeg så sige Hjalmar igen. Der kommer Albert. Vi er derinde sådan 11-tiden eller sådan noget. Det sagde min mor, det ville nok være en god idé. Men det er derfor, hvis kvaliteten og lyden er lidt dårlig, så vi har filmet på iPhone. Så det er super fedt. Så jeg vender lige tilbage på et tidspunkt, når der sker noget spændende. Hej, her er vi ude på toilettet. Mig og Annie, vi skal vaske vores tænder, hver gang vi vasker hænder. Det kan ligne sådan en sivetrolle. Ja, det må I lige undskylde her. Det ser godt nok flot ud, det der. Der står lige en tandpasta foran jer, det er lidt dumt. Det er bare fordi, jeg så væltede telefonen lige igen. Så ja. Det magte vi ikke lige. Det er sådan en prøve trussel, det her. Altså, nu er det ikke fordi, jeg ser hans YouTube-videoer, men kan jeg godt finde på sådan noget der, eller hvad? Hvad? Kan jeg godt finde på den der? Jeg så ham i går, jeg kan ikke puste. Så er vi simpelthen på vej til det der biograf, halløj. Anden, hun har travlt. Vi er faktisk en nordisk bio i Randers for at møde Albert der. Ham der, ham der med hatten der. Jeg tror så godt, folk ved, hvad man er. Ja, ham der. Albert. Emoji Albert. Så er vi kommet frem til Nordisk filmbiograf i Randers. Anne, hun er også med stadigvæk. Hun er her. Ja, vi er de første, der er her, fordi de åbner først kl. 11, og klokken er sådan 10:55, så det er bare super. Ja, så nu venter vi bare på, at vi kan komme ind. Det bliver sjovt, Annie. Tror du ikke? Jo. Hej, vi har lige fundet sådan en mand. Albert. Ej, det er Albert. Ej, hvorfor skal jeg være så lille? Det er seriøst. Det er Albert. De små mennesker, der er. Ja, vi er som sagt det første her stadigvæk. Så her er Annie. Hej. Ja, vi venter bare på, at vi må komme ind. Fuck, jeg fik. Vi er jo i Randers. Vi står stadigvæk i biografen. Der er mange mennesker, og der kommer en rød løber. Hvorfor så lille? Det er ikke bygget til små mennesker, det her. Det er fordi, jeg er høj, så skal jeg stå sådan her og filme ned på dig. Ja, det var bedre. Slot. Det bliver en god vlog, den her. Yes. Albert, han bliver glad. Hvorfor går du helt sådan ud af billedet? Sådan? Ja, det var det. Hun er det for noget uhyggeligt, noget vi har der bag? Jeg ved ikke, Anne, hun er lige lidt optaget noget andet. Ja. Hvad siger du, det der? Wow. Annie, du skal simpelthen lave vlog i dag. Ja, jeg kan prøve. Måske. Hvis jeg skal have dig med, så skal vi filme sådan her. Ja, hej. Det er ikke så højt. Det er ikke bygget til små mennesker, det der. Små mennesker. Ej, jeg kan se min næse. Ja. Jeg føler mig nøgen i dag. Altså min hud, den ser mega mærkelig ud, fordi jeg plejer at have meget mere øjenskygge, men det magtede jeg ikke lige i dag. Albert, han er her lige om lidt. Vi spiller Alberts musik, og det er meget højt, og jeg rødmer mig lige om lidt. For helvede. Jeg filmer. Annie, hej. Hej. Glæder til at se filmen. Ja. Hej. Hej. Vi står her. Yes. Nej, blok. Blok. Ja. Jo, det var det, jeg sagde. Det var dig, der sagde det, man ikke? Ja. Jo. Jeg laver YouTube. Hej, hvad så? Så er der blok. Skal ind og se filmen? Ja. Nice, man. Ind og se filmen. Ja. Glæder jeg. Hvad hedder du, Lotte? Annie. Annie. Annie, hun er lige ved at pakke sine plakater, så hun hedder Lotte nu. Ja, det var Albert, der kaldte mig Lotte. Så har det varmt, man. Det er helt rød i skærmen. Jamen, det er fordi, at der er varmt. Det er mega varmt. Jeg skal lige se, hvor mange mennesker der er. Her har vi Albert. Så har vi fundet vores pladser. Se om vi kan se billederne. Jeg ved godt, det var mega akavet, da vi havde med i vloggen, men jeg håber, at I bliver meget glade for det alligevel, fordi at der var lige Albert der. Ja, fordi at hende der, hun er så pisse genert, så jeg bliver nødt til at spørge Albert, om han vil være med. Ja, så nu sidder vi lige her med vores slik.
som vi ikke har købt her, men det må vi ikke sige. Sig det ikke til nogen. Nej, sig ikke til nogen. Hej, hej Randers. Er vi klar til at se film? Ja, for helvede. Randers, er klar til at se film? Ja! Yeah! Jeg siger lige gerne, så siger jeg klar. Er I klar til at se film, Randers? Yeah! Ja! Men som sagt, vi skal til at se Team Albert. Det er en film af mig, fiktivt. Mega, mega god film, synes jeg selv. Det er en dejlig film. Det er verdens bedste film. Verdens bedste film. Jeg synes, det er en dejlig film, især fordi den sætter fokus på, at man skal huske at have sig selv med i det, man gør. Man skal gå efter sine drømme, men vigtigst af alt skal man huske på dem, man har kært. Ind på jeres Instagram story eller på Instagram, og skriv, hvad I synes om filmen. I kan også skrive, hvis I synes, den er lort. Det håber vi ikke, men gør det alligevel. Smid det op, så kan vi se, okay, I synes fandme, det var noget værre lort. Så kommer vi ikke til Anders igen, måske. Men så, rigtig, rigtig god fornøjelse. Vi ses! Mig og Annie har lige fundet ud af, at vi er de ældste på nær de børn, der har deres forældre med. Yeah. Vi er fandme jo nok klar, hva'? Ja, totalt meget, man. Han er godt nok nuttet. Ja, meget. Nå, men vi er i hvert fald klar, mig og Annie, og de starter lige om lidt. Lige om lidt, så starter de. Yes. Jeg glæder mig. Ej, jeg er virkelig spændt på at se, hvad det er, han har lavet. Ja, også mig. Jeg har hørt, at hans skuespil skulle være fucking vat. Jeg har hørt, at han snæver med nogen. Ja, der hedder Ole. Ja, Danmark, de danser med mig. For nu kan jeg danse som Bieber. Det er løgn, at du ikke kan lide mig. Vi kan lide os. Vi danser alt for dans. Er I klar til at møde verdens mest berømte mand? Han er multimillionær. Han er alt mulig mand. Han er et multitalent. Mine damer og herrer, den her mand behøver ikke nogen introduktion. Giv den op for Albert. Så er vi kommet udenfor igen. Og jeg synes, det var filmen, Annie. Den var fucking god og mega sjov. Den var mega god og sådan mega rørende. Og jeg var bare sådan... Yeah. Ej. Oh tak, fordi du gav mig inspiration, Albert, til at fortsætte mit vilde YouTube-liv. Det var mega god, ikke også, Annie? Jo. Du gør det pissegodt, Albert. Jeg snakker til dig, som du ser det her. Det håber jeg, at du gør. Men det ved jeg ikke, om du gør. Men i hvert fald, du gør det pisse fucking godt. Hallo. Dit skuespil, ikke? Oh, fuck, det var genialt. Yes. Vi håber på en Team Albert 2. Det ved jeg godt, det er der mange, der har skrevet til dig. Jeg havde lidt stunt inde i biografen, hvor jeg ville falde til sidst. Ja, med store rulletekster, så det var pissegodt. Du ikke kom med. Jeg har slået min fod nu. Ja, det var ikke fordi så smart. Fordi jeg brækkede lidt om, dengang jeg var ved falde ned ad trapperne. Det var rigtig flot, det der. Mig og Annie, som jeg har sagt, sad på bæreste række. Så der var lidt langt ned igen. Og alle folk, de glodede faktisk lidt, fordi vi havde fandme en fest. Ja, vi dansede til Albert dansede det. Vi sang sgu også lidt. Ja, ja, lidt meget måske. Så har jeg fået smidt Annie på en bus, eller... Ja, hun gik selv ind i bussen, eller... Hun gik ombord på bussen, er det ikke sådan, man siger? Nu er jeg på vej hjem sammen med min mor. Som mig og Annie har snakket om, så var det en mega god film, og... Jeg er meget overrasket over Alberts skuespil, fordi han gør det pissegodt i den film der. Så som Albert siger, så gå ind og se den, og ja, gå ind og se den. Alle de gange I vil, den er pissegod. Så det synes jeg bare lige, I skal gøre. Det er en anbefaling herfra i hvert fald. Da jeg var ved at falde ind i biografen, så kom jeg til skade. Det var jo rigtig hyggeligt. Efterhånden mange timer siden jeg sidst opdaterede den her vlog. Ja. Jeg er kommet hjem for lang tid siden. Men i hvert fald er jeg mega, mega, mega glad for, at du, Albert, hvis du ser med, er jeg mega glad for, at du lige havde tid til lige at være med i vloggen. Fordi at det er faktisk lidt din skyld, at jeg startede på YouTube, fordi det var sådan, da jeg begyndte at føle sådan helt tilbage i 2013, hvor jeg tænkte, okay, det der, det ser nice ud, det vil jeg fandme også lave. Så jeg startede for 2 måneder siden. Før det, der lavede jeg også YouTube, bare ikke sådan, det tog det overhovedet ikke seriøst, det var bare sådan noget... Men ja, dengang der startede jeg bare, og jeg var sådan lidt, jeg vidste ikke rigtigt, hvad YouTube var, og hvad jeg skulle lave og sådan noget. Så det er vi begyndt på nu. Og igen, så har jeg ikke andet at sige, end den film der, ikke? Altså, den er sgu nice, og jeg kan virkelig godt lide den, så jeg synes også bare, I skal hoppe ind og tjekke den ud. Jeg der ikke har set den selvfølgelig. Og jeg andre, I må gerne kigge, se den igen og igen og igen og igen, igen. Jeg vil i hvert fald afslutte videoen her, og så vil sige tak, fordi I så bad. Og hvis
du ikke allerede har gjort det, så hop lige ned og tryk subscribe, eller abonner, eller hvad I kalder det. Så en del af Gandrup teamet, og hvis du er en del af Gandrup teamet plus, så tryk på klokken, så får du notifikationer hver gang jeg lægger en ny video op. Og det gør jeg både, det gør jeg mandag og fredag mellem 16 og 17. Så yes, tjek det ud. Og ellers ses vi igen i min næste video. Hej hej. Vi ses. Hej hej. Hej.